hvis vi sådan skal prøve at sætte det i perspektiv, det kommunalbestyrelsen eller byrådet, som de kalder sig, gør, det er altså meget, meget værre end det Brixtofte gør i Farum. Altså det her, hvis man havde gjort det i dag, hvor de sat fast alle sammen. Vi står her i Anneberg Kulturparks Velkomstcenter. Med mig har jeg Kjeld Jensen, som er formand for Odsherreds Kulturhistoriske Forening. Og Kjeld, kunne du lige til at starte med at fortælle, hvad er det for et sted, vi står på lige her? Ja, vi står i den gamle brandstation, og nu lyder det meget flot, den gamle brandstation. Det er i virkeligheden, det hedder på kortene, der hedder sprøjtehus. Men det, der stod her, det var brandsprøjten og stigevognene, som skulle redde patienterne ud, hvis der var i tilfælde af brand. Og i rummet ved siden af, der hang brandfolkene, eller de frivillige brandfolk på stedet, hang deres udstyr. Og det vil sige, hvis når brandalarmen lød, så ringede man med klokken op i administrationsbygningen, og så slap man, hvad man havde i hænderne, hvis man kunne. Hvis man havde med patienter at gøre, kunne man jo ikke. Så der var et brandkorps af medarbejdere på stedet? Der var et brandkorps af medarbejdere. Det, der var lidt sjovt, det var lidt surt for de brandfolk, det var, at når de var nået ned og fået tøj på, så kom det kommunale brandvæsen og kørte forbi og kørte ud og slukkede ilden. Så det var jo sådan lidt surt. Men det brandfolkene ikke havde med, de havde ikke stigevogne. Så det vil sige, at de stiger, der stod her i rummet, de var pisknødvendigt for at få patienterne ud i tilfælde af ild. Så deres arbejde var absolut ikke spildt. Godt. Og der har været brandstationer lige fra etableringen af hospitalet? Ja, det er lavet som sprøjtehus, står der i 1915 eller 14, da tegningen bliver tegnet. Der var 3 ting i den bygning, vi står i. I rummet, vi er her, det er sprøjtehuset, hvor brandsprøjten og stigevognene stod, og i den vestlige længe, der var cykelstal, og i den anden længe, der var brændehus. Så det var et multirum, og lidt spøjs, det er gravet ind i en vold, så man kan sige, det er lidt atypisk for huset, fordi de andre hus, de står jo på sokler og på sunde bygninger. Den her er altså lagt ind i en bygning, så man får nogle vægge, der er meget, meget udsat for fugt. Det er sådan lidt sjovt. Vi kommer tilbage til, hvad sprøjtehuset bliver brugt til i dag. Ja. Men kunne du prøve, Kjeld, at tage os tilbage til den tid der fra før hele det her imponerende bygningsmasse blev etableret? Ja. Så er vi tilbage i omkring 1900? Det kan du godt sige. Tankerne om statshospitaler, sindssygehospitaler i staten, det opstår omkring år 1900, hvor man får den tanke at sige, det kan ikke passe, at vi behandler vores folk, der er syge i hovedet, altså syge i sjælen, at dem i værste tilfælde sætter man dem i fængsel, for det er det eneste sted, man kan beskytte dem mod sig selv og beskytte dem mod andre. Så på den måde kan man sige, der er en jeg ved ikke om det er en offentlig, men i hvert fald i Rigsdagen, der er et ønske om at forbedre vilkårene for folk, der er syge. Og den tanke udmønter sig så til, at man i Vestsjælland, Nordvestsjælland og Nordsjælland, der skal man have bygget et statshospital, altså et sindssygehospital. Det kalder man det helt klart. Hvis vi skal et skridt tilbage, så er det jo ikke sådan, at man ikke har sindssygehospitaler før den tid, fordi Sankt Hans ved Roskilde er jo bygget i 1851, men det var forbeholdt borgerne i København. Så det var altså ikke noget, staten havde indflydelse på. Og så havde man nogle private hospitaler, de kælderske stiftelser, men det kostede penge at have patienter der. Så staten siger, at vi vil lave vores eget. Og det gør man så ved at vedtage at i Folketinget eller i Rigsdagen og siger, nu vil vi bygge et x antal statshospitaler. Og så er vi frem igen ved, at Vestsjælland og Nordsjælland skal have et hospital. Og der er mange ombud. Der er jo selvfølgelig... Det er en kæmpe, altså alle kommuner kan jo se, det er en kæmpe arbejdsplads det her. Så alle er interesserede. Til sidst er feltet snævret ind i 2, og det er Nykøbing Sjælland og Hillerød. Og man kan spørge, hvorfor er det 2 i spil? Jo, det er, at man har statsarealer tæt ved, altså skove, og det er altså smukke naturarealer. Fordi det, man allerede vidste på det tidspunkt, det var, at naturen var vederkvænde for et sygt sind. Så man vidste, fred og ro og regelmæssighed og noget smukt at kigge på, det kunne hjælpe de syge. Så da man skal til at vedtage det i Rigsdagen, der er klart flertal for, at det skal være i Hillerød. Der er så klart flertal, så arkitekten, han faktisk tegner tegningerne til hospitalet, der skal ligge i Hillerød. Vores lokale folketingsmand, eller rigsdagsmand, og han hedder
Niels Jensen Nyberg, han er blevet valgt ind, og han holder en meget, i 1912, der holder han en meget følelsesladet tale i Rigsdagen, og henviser så, at jo han året før havde han inviteret ministeren ud, og en del af de udvalgsmedlemmer, som skulle være med til at foreslå, hvor skulle det ligge. Og han havde taget dem op på bakken bag ved Anneberg samlingerne, altså Hempels Glasmuseum, og der har han stået og sagt, prøv at se her, de herrer, at Nykøbing-Rørvig Kommune vil forære jer 42 hektar af det meget smukke der. Prøv at se, I får ikke noget bedre. Og vi vil sikre, de krav, I stiller, vil vi opfylde, altså med at levere godt vand, med at levere elektricitet og levere gas. Det vil vi gøre, det lover vi, at vi gør. Dagen efter, eller 2 dage efter, skal der stemmes om det, og pludselig står stemmetallet lige. Det er anden behandling, vi ved nu. Og da der lige, så falder forslaget. Så falder forslaget simpelthen. Men regeringen siger, vi vil have det gennemført. Og fordi regeringen siger, de vil det, og der er stemmelighed, så kan ministeren bestemme det egenhændigt. Og han siger, vi skal op til Nykøbing. Fordi han kan godt huske besøget herop, og han siger, det må være så det sted, det skal ligge. Så det bliver herop til. Det var en streg i regningen for vores arkitekt, der hedder Christoffer Nyrup Varming, for han måtte tegne alle bygningerne om. Den 29. april 1913, der bliver det vedtaget, at det skal ligge her. Og med det samme går byggeriet i gang. Altså jeg har sagt, dagen efter går det i gang. Og Varming, han må tegne de enkelte bygninger færdige om natten, og han tegner i døgndrift. Og lige så snart bygningen er færdig, så bliver tegningen revet ud af hånden på ham, og så går håndværkerne i gang. Hvis man forestiller sig de der 42 hektar, der er håndværker alle steder. Og nu kommer det, der er rigtig smart. Det er, at fordi man lægger det her sted her, det var jeg ved ikke om ministeren havde tænkt på det, men det var i hvert fald en genistreg, fordi alle materialer kunne sejles hertil. Og det betød, at man ude i fjorden, der anlagde man en bro. På den bro, der lagde man skinner, tipvognsskinner, og så kunne man køre alle materialerne op ude fra broen af og op på byggepladserne. Og du skal forestille dig, man var i gang alle steder på én gang. Det har vi et billede af, der viser. Så man bygger altså 10-15 bygninger på én gang. Og det kan man, fordi man får sejlet materialerne til. Bare for i talsæt, hvad vi snakker lidt om med materialer, der er brugt 8 millioner mursten. Og det lyder af voldsomt meget, men på 2 år under 1. verdenskrig, så er det altså ikke lige, det er ikke en slat. På det tidspunkt er årsproduktionen 30 millioner mursten. Så det er jo ikke, fordi det er voldsomt på den måde, men der bliver bygget rigtig mange steder på det tidspunkt. Og det, der er det spændende, det er jo, vi har altså de der 30 millioner mursten, de bliver lavet på 300 teglværker. Og det vil sige, at dem, der står for byggeriet, arkitekten og hans hjælpere, de bestiller tegl eller murstenene 2 steder. Det gør de nemlig på de forenede teglværker i København og de forenede teglværker i Jylland. Og det er så teglværkernes opgave at pulje det sammen og få kørt det til nærmeste havneby, og der bliver det så sejlet hertil. Det lykkes alt sammen. Og det helt unikke ved byggeriet her, det er, det bliver holdt til prisen, og det bliver bygget til tiden. Det har vi vist ikke oplevet før, eller siden. Og hvad var prisen, og hvad var tiden? Ja, altså tiden var jo 2 år. På dato stort set, og prisen, det var 2,5 million, som vel i dag, uden jeg ved det, vil lægge hovedet på blokken, men vel 1,5 milliard, men det var altså enormt, at det kunne lade sig gøre på det arbejde. I dag, og I skal lige forestille jer, vi havde ikke nogen maskiner, det var håndkraft, og den der tipvognsbord var hestevognstrukken, så alt er blevet kørt herop, alt er blevet båret op på stilladserne, på skuldrene eller i armene. Det er et kæmpe arbejde. Ved man, hvor mange mennesker, der var beskæftiget? Nej, jeg har ikke kunne finde nogen. Men man sagde jo i hvert fald, at man støvsugede Sjælland for byggesjak.
Men der skal man huske, man var altså i gang andre steder. Så det er ikke, men det var jo lidt af det, man gjorde på det tidspunkt, når man også brød tørv og alle de ting. Der havde man jo de her sjak, der rejste rundt. Altså man kaldte dem brobisser, det kender vi det udtryk. Det var dem, der byggede broer. Vi havde også, tørvebisser, og det var dem, der gravede tørv. Så vi havde en række mennesker, og mestendels ugifte, der simpelthen rejste rundt som nomader, han har sagt, og fra en byggeplads til den næste, og så boede man der, og så byggede man og tjente daglønnen, og brugte formodentlig også en del af dem jo ved spil og alt muligt andet. Men det her, det bliver altså bygget til tiden, og i november 1915, der blev det indviet. Og du sagde det før, at det drejer sig om, at der bliver brugt 8 millioner mursten. 8 millioner mursten, og man vurderer, at der bliver brugt 1 million tagsten cirka. Tagstenene ved vi noget om, fordi der ved vi, hvor de kommer fra. Og de kommer alle sammen fra Nordsjælland. Det tætteste teglværk, der har leveret tagsten, det er Knabstrup. Så det vi er næsten hjemme i Odsherred. Det næstnærmeste, det er Hedebo, nede ved Hedehuset ved Roskilde. Og så kommer der 3 teglværker i Nordsjælland, ved Birkerød og Hammersholt og Hillerød. De har leveret teglsten. Og når man kigger på et kort, så kan man jo se, at Knabstrup, det er kørt til Holbæk. Måske endda, at de kom herop med tog. Det ved vi ikke. Vi har ikke nogen viden om det. Men den fra Hedebo, den er jo sejlet til Roskilde, sejlet lige herop. Og de 3 fra Nordsjælland, jamen de er kørt til Frederikssund og sejlet herop. Så det har været nemt, kan man sige. Det har været utrolig velvalgt af ministeren at sige, det skal være Odsherred. Og jeg tror, at jeg kan jo ikke svare på det, men jeg har svært ved at forestille mig, at det havde gået så godt, hvis det havde været Hillerød. Fordi de ikke havde vandet som transportvej. Og vandet var netop også en af de argumenter, som Niels Jensen Nyberg brugte over for Rigsdagen. Det var over Rigsdagen, han sagde, det her smukke, altså vi skal lige huske, vi har ikke nogen medicamenter mod sygdommen. Det man har, det er, at man har fred og ro, regelmæssighed, noget at lave, altså simpelthen at få skabt et liv for de her mennesker. Nogle af dem kunne jo godt arbejde. Nogle kunne måske arbejde 1 time, nogle kunne arbejde 2 timer. Og det prøver man at genskabe. Og man siger, da man starter, da hospitalet er bygget, der sagde man, at der skulle være omkring 700 patienter i gennemsnit. Det er det er bygget til. Og man forventede, at man havde omkring 1200 personale. Og der skal I huske på, at det er jo fordi, de var i døgndrifter. Men det er... Man sagde i starten, at den store udfordring for personale, det var at opfinde arbejdsopgaver. Grundtanken med stedet her, det er, at det er bygget efter et engelsk princip, der hedder havehuse. Og det, der er helt specielt, når man kigger på det, på kortet, du kan se over på væggen, det er, at hvis du kigger på det, så når vi ser på det nu, som vi gør i fugleperspektiv, jamen så kan man jo godt se, der ligger mange bygninger. Man kan også godt se, at det kan godt ligne lidt institution. Men det engelske havebysprincip, det var, at det måtte ikke ligne institution. Der skulle være grønt omkring den enkelte bygning, sådan at man opfattede den enkelte bygning som en bolig, hvor man kunne gå i sin egen have og alle de ting. Og sådan er det lavet. Og det udbyggede man så videre, da man skulle finde arbejdsopgaver, sådan at man havde jo græsbede, græsplæner, ikke græsbede, blomsterbede og græsplæner, og så lavede man en Guds velsignelse af hække, fordi patienterne, hvis de kunne arbejde en time om dagen, og måske havde svært ved at passe et arbejde i længere tid, så kunne man altid gå og klippe hæk, eller luge et bed eller noget. Så man opfandt simpelthen opgaver til dem. Og da man rigtig kom til drift, så begyndte man at lave gartneri, så man ud fra devisen om, man skulle være selvforsynende med grøntsager, og det lykkedes. Man siger, at det store grøntselskab, vi har i Gaza, mener man, at det er overgartneren herfra, der starter i, jeg tror det er 30'erne. Men han er i hvert fald en af hovedarkitekterne bagved. Hvor stort er det her område? Det er 42 hektar. Og de 42 hektar, de lå faktisk i Højby Kommune, hvis jeg forstår det rigtigt. Det er sådan en meget, meget sjov sag, for vi skal måske lige gå ind på det. Altså, vores landstingsmand, ja, han, Niels Jensen Nyberg, han står og lover
udvalget, at de kan få det her 42 hektar. Og så kommer den grimme historie jo. Det er, at de hører slet ikke til Nykøbing-Rørvig. De har ikke ejendomsretten. De har ingenting. Så da staten siger, at det skal ligge her, så må kommunen spørge Højby Sogneråd, kunne I tænke jer at matrikulere det over til Nykøbing? Og det sagde Højby selvfølgelig. Selvfølgelig kunne de det. De kunne godt se, at alle de arbejdspladser, der ville her blive her, ville jo ikke blive besat med nykøbingensere. Så der var jo også arbejdspladser i Højby. Så det sagde man ja til. Og ejeren, det var Anne Bjergård, han sagde selvfølgelig også med glæde ja til at sælge det. Så jorden blev løst. Så kom det næste. De havde jo også lovet vand. Og vores smukke varetegn, Nykøbings vandtårn, når vi kører ind i byen, det vandtårn er simpelthen bygget for at skaffe tryk på hospitalet. Fordi ellers havde der slet ikke kunne komme vand herud. Så man bygger byens varetegn, det er bygget på grund af hospitalet her. Det er jo sådan en meget sjov detalje. Så er det klaret. Så er vandet klaret, jorden er klaret. Så er man det, der man lover strøm. Og der er man igen heldig. Altså, at lige året før, der har CSNV nede i Svindinge lige lavet et stort elektricitetsværk. Kommunen retter henvendelse til dem og spørger, kunne I tænke jer at levere strøm? Og det kunne de absolut. Tænk at få en kunde, der brugte lige så meget strøm som Nykøbing by. De var ellevilde. Der blev trukket ledninger op. Så havde man det sidste, og der har man lovet jo at levere gasser ud, fordi det var til opvarmning, det var gas, man ville bruge. Og der er man igen heldig, for kommunen havde i 1899 lavet deres eget gasværk, så det var ingen problem. Så voilà, alting lykkes. Og den her lille fattige kommune, og hvis vi sådan skal prøve at sætte det i perspektiv, det kommunalbestyrelsen, eller byrådet, som de kalder sig, gør, det er altså meget, meget værre, end det Brixtofte gør i Farum. Altså det her, hvis man havde gjort det i dag, hvor de sat fast alle sammen. De var simpelthen sat i fængsel. Det var helt utænkeligt, det de gør. Det, der er det gode ved det, det er, der er ikke noget personlig vinding. Man gør det simpelthen for at redde købstaden Nykøbing. Det er så enormt godt tænkt. Det er så visionært, det de gør, de her mennesker. Hvad er det for ting, du tænker på, når du siger det? Hvad er det for ting, du tænker på? Altså det der med at love alt det her, og de har ikke salg til det, ikke? Altså de har ikke penge. De er fattige som kirkerotter. Og så kan man sige, så satser de alligevel alt. Fordi de godt kan se, hvis vi ikke gør det her, så dør Nykøbing. Så man kan sige, altså, og nu snakker vi lige om Nykøbing, men vi skal huske på, at købstaden Nykøbing har altså betydning for hele Odsherred. Så det, de gør, byrådet, det er en saltvandsindsprøjtning for Odsherred af dimensioner. Det kan simpelthen ikke, de skal have så stor anerkendelse for det, de gør. Det er en fantastisk bedrift. Og det gode ved det er, der er jo heller ikke nogen repressalier. Altså, at der er jo ikke, at de har været helt ude på overdrevet. Der er jo ikke, jeg har i hvert fald ikke hørt om, at der er noget som helst i lokalbefolkningen, der er negativt over for det. Overhovedet ikke. Altså, alle bakker op om det. Kjeld, kan du prøve at fortælle lidt om bygningsmassen her? Jeg kan se, der er jo de centrale bygninger her, det er rødstensbygninger, og så er det den, der ligger ude omkring, det er pudsede, gule bygninger. Ja, altså det var, at tanken bag det var de røde bygninger, det var driftbygninger, behandlingsbygninger. Det var her lægerne boede, det var her, der var administration, det var her, der var værksted, det var her, der var festsal, det var her, der var vaskeri, det var her, der var badeanstalt. Og alt det ting, man har altså, som et almindeligt liv. Det, du skal forestille dig, det er, at vi står i en by. Altså, det var det levede liv, der blev levet her. Og de gule bygninger, det var beboelse. Det var der, patienterne boede. Og vi havde mandshusene, de ligger vestpå, og østpå havde vi kvindehusene. Og sådan var det også op på kapellet, altså op på Skovkirkegården, Danmarks første skovkirkegård. Der lå man også i starten, når de afdøde blev begravet, så blev de kvinder begravet på den ene side, og mændene på den anden. Det ændrede sig så, fordi at dødsantallet steg så meget, eller der var så mange, der døde, og som ikke blev hjemtaget. Og det er jo sådan en lidt negativ historie, men den kan vi lige tage bagefter. Men da man begynder, der er flere og flere, der dør, ja, så er gravpladsen jo ikke så stor. Altså kirkegården er ikke så stor. Så, og da man kun har gravfred i 20 år i Danmark, så
da den næste dør, og kirkegården er fuld, ja, så er man simpelthen nødt til at vælge den næste frie gravplads. Altså den, der er over 20 år gammel. Om det er en mande- eller kvindeside, så må man grave den afdøde der. Så i dag, der er det blandet sammen derop. Men fra starten af, der var det mandesiden og kvindesiden. Så er vi tilbage til det med begravelsen. Allerede 2 år efter, i 1917, der foregår den første begravelse op på Skovkirkegården. Og det er jo lidt tankevækkende, at 2 år efter, at den første patient er kommet, der bliver den første afdøde, eller der bliver den første begravet herude. Altså 2 år efter, så er de ude af sind, ude af øje af hjemmet, af familien, bliver ikke hjemtaget til hjemsognet. Det er meget, meget hurtigt. Og mindre end 10 år efter, der bliver den første begravet uden følge af familie. Det er også voldsomt. Og derafsted kommer en meget smuk tradition her på stedet. Det er nemlig, at man siger fra hospitalets ledelse, at der er ingen, der skal begraves uden et følge. Så man beordrer simpelthen personale til at deltage i begravelsen. Meget, meget smuk. Så kommer vi til, hvis vi skal op på kirkegården, lige tage den vinkel også. I starten, der synes patienterne, det var godt nok et halvdårligt sted at blive begravet. Det var sådan meget ude for periferien, det ligger inde i skoven, altså væk fra hospitalet, og de var ikke vilde med det. Og det ændrer sig brat, da vores første overlæge bliver begravet derop. Pludselig i løbet af da han bliver begravet, så bliver det meget mondænt. Og så vil både personale pludselig begraves derop, og man må simpelthen sige, nej, alle kan ikke blive begravet, fordi det er forhold til patienterne. Det er han vælger at lade sig begrave deroppe? Ja, han er begravet deroppe med den smukkeste grav midt i en eller lige for foden af en bronzealderhøj. Så meget, meget smukt. Men det er meget sjovt den der med, at fordi han var sådan en markant person, når han ville begraves deroppe, jamen så var det altså ikke noget dårligt sted alligevel. Så bliver det sådan vendt rundt, og det er en meget positiv ting. Og for lige at gøre kirkegården eller Skovkirkegården færdig, når den sidste begravelse foregået deroppe? Er det i 80'erne? Så vidt jeg husker det i 80'erne. Jeg er ikke 100% sikker på det her. Det er jo sådan, at gravstenene er jo igen, vi snakker om det der med arbejde før, til patienterne. Gravstenene blev jo lavet på stedet af patienterne. Så man havde simpelthen en matrice, og man havde bogstaver, så når en patient døde, jamen så gik man i gang med at lave en gravsten til pågældende. Og man havde jo gjort det indtil, altså der jeg tror det var i 80'erne, der støbte man jo nye. Når en gravsten var blevet ødelagt af den ene eller anden årsag, ja, så lavede man en ny gravsten. Det funklede derop. Nu, når man står deroppe i dag, så kan man tydeligt se, at man mangler alle de mange hænder, der tog vare om området. Det kan vi også se her med at passe det. Altså, det er jo ikke så sirligt, som dengang, der ikke var et græsstrå, der lå forkert. Men altså, sådan ændrer tingene sig jo. Men patienterne laver selv gravstenen. Og den matrice har vi heldigvis på museet stadig. Det er jo klart, at sådan et kæmpe byggeri, det har haft en kolossal betydning for lokalområdet også. Ja. Men der er jo også det blivende værdi af det, altså arbejdspladserne. Ja. Hvor stor har arbejdspladsen været? Ja, altså, da der var allerflest, der var lige under 2.000 ansatte. Da der var allerflest, og det var under 2. verdenskrig, der var over 1.000 patienter. Og som sagt er det designet til at have 700 patienter. Og man skal lige huske på, altså det er ikke som vores psykiatriske hospitaler i dag, hvor folk har enestue. Dengang der lå man altså på 12, 14, 16 mands stuer, MK-stuer, og der var jo ikke noget privatliv. Men det var de vilkår, man havde. Og i forhold til, hvis vi ser på, inden man fik sådan et statshospital, eller sindssygehospital, hvad havde man så? Ja, altså dem, der var syge i hovedet eller i sjælen, jamen hvor de var hjemme hos familien, og nogle af dem havde jo et fantastisk liv. Hvis de ikke var så syge, så kunne de gå med i arbejde, gå med i marken og sådan noget. Men dem, der var mest syge, jamen de stod jo måske bundet ude i stallen. Ikke? Og som jeg startede med at sige før, dem, der var allermest angreb og var til fare for sig selv og andre, jamen de blev sat i fængsel. Og der kan man sige, at de har ikke gjort noget andet end at være syge, og så satte man dem i fængsel. Og det var jo indgangen til at bygge statshospitalerne. Det var, man sagde,
vores syge skal simpelthen ikke sættes i fængsel. Vi må kunne beskytte de mennesker og os selv fra dem på andre måder. Og så er det, man bygger statshospitalerne. Men det må jo også kræve nogle kompetencer af personalet, altså de her mennesker. Det er jo sådan et sted som her, der var jo, altså vi havde jo, det var hierarkisk opbygget. Altså vi havde en overlæge, og det var jo herre på stedet. Altså det var virkelig ham, der rådede over liv og død, han har sagt. Og så havde vi jo nogle underlæger, og så havde vi nogle sygeplejersker, og så havde vi plejere og plejersker. Det var sådan hierarkiet, og så var der jo gartnere, altså en masse servicefolk. Over i vaskeriet var der selvfølgelig folk, der stod og vaskede og sådan noget. Men så der var et stort hierarki i det, men det man prøvede at skabe, det var jo et hjem for de syge. Så man prøver jo at lave, skal vi sige, ikke afhængighedsforhold, det er forkert at sige, men et tillidsforhold imellem patienter og personale. Og det kunne i mange tilfælde lade sig gøre, andre kunne det så ikke. Og det er jo ikke alle patienter heroppe, der har haft det godt. Da man bygger det, der har man sådan en idé om, at nogle af patienterne skal kun være i et par måneder, og nogle måske 2 år, og så er de kureret og væk. Sådan har i virkeligheden jo ikke været, og det er det heller ikke i dag. Altså her, der var jo patienter, hvor det blev deres hjem, hvor de var her livslangt. Vi har sådan en som Laurits Hartz, en meget kendt kunstner, der var her, og jeg kan ikke huske, om det er 40 år, han er, eller nogen af 30, da han kommer her, og han er her resten af livet, dør her. Og det er sådan en meget, meget smuk historie, fordi hans familie, han maler, og det kan han gøre i hans gode perioder, og hans familie flytter så herop og tager ham med ud i hans gode perioder, og så kan han ud og male. Men han er så ramt af sygdommen, så når han sidder og maler, så kan han ikke stoppe. Så han gør det, han bliver ved med at male til billedet er ødelagt. Så familien må lave sådan et overgreb på en kunstner, så når de mener, nu er det færdigt, så tager de det fra ham og sætter et nyt billede, eller et nyt lærred op på staffeliet, og så starter han på det igen. Han kan så ikke selv sige stop, hvornår han er færdig. Og det er jo sådan en grænseoverskridelse for en kunstner, men det kan vi jo glæde os over i dag, at de gjorde, fordi man har nogle meget, meget smukke billeder fra hans hånd. Men han bor her livslangt, og sådan har vi flere andre. Simon Spies' far var jo indlagt her i mange, mange år. Simon Spies kom her jo meget, meget tit og besøgte sin far. Så der har været en masse mennesker, der boede her, og det der er i det, hvis vi skal tilbage til det personalemæssige, det er jo en meget stor arbejdsplads, altså 1200 personaler var der ansat, og vi har jo i dag, der er det jo, altså vi har mennesker, eller beboere i Odsherred, hvis familier har arbejdet i 4 generationer, og mange i 3 generationer. Og det, der har været vildt mærkeligt for os, der går her, da vi gik og renoverede rummet her, så kunne vi høre, når folk kom gående forbi, så sagde de, hvad er det her for et sted? Og det vil sige, at det, altså i 20, vi snakker om 2020, at så vidste de ikke, hvad det var. Det hænger selvfølgelig sammen med, at det var nye sommerhusejere og sådan noget. Hvor skulle de have det viden fra? Men vi var meget overrasket over, at den der viden, der var om det her sted, at det havde fortabt sig på 5 år. Det er virkelig overrasket. Så derfor var vi nødt til at lave, hvad er det for et sted? Anneberg Kulturpark. Så den udstilling var vi nødt til at fortælle. Så, men de der, tilbage til de der 1200 ansatte, de kom jo alle steder fra. Og det, der var væsentligt, det var, at man skulle jo kunne lide at være, og man skulle jo kunne tåle og rumme de her skæve eksistenser. Der er flere gode historier, end der er dårlige. Ikke? Altså, jeg kender ikke ret mange dårlige. Så det har altså været et godt arbejdssted. Der var en respekt om dem, der arbejdede, og der var en respekt for arbejdet. Det er faktisk ret flot, men det beskriver nok i virkeligheden også, at den første overlæge havde et enormt højt ambitionsniveau, og det løftede jo simpelthen personalet. Så det tror jeg, det startede med, og det er så fortsat. Så kan vi sige, hvorfor bliver det så afviklet? Hvorfor bliver det så nedlagt i 2015? Ja, det er sådan en mærkelig historie. Det fungerer lige nøjagtigt i 100 år, og så bliver det vedtaget, det starter i 0'erne, hvor man har kommunesammenlægning, hvor vi har de nye regioner, der bliver lavet. Og der begynder man at snakke om, at det ikke er til at få personale herude. Og det bliver i starten kan man ikke få sygeplejersker. Og det får man så i amtsrådet eller i regionsrådet fortalt til hinanden, at det kan vi selvfølgelig ikke. Så er vi nødt til at gøre noget.
Og bag det, der ligger jo simpelthen en kamp om arbejdspladser. Og de skulle ikke ligge i Nykøbing. Det skulle de i hvert fald ikke. Hvem havde magten i regionen? Ja, det havde man sydpå. Så hvor skulle det nye hospital ligge? Nej, et skridt tilbage. Så man kunne ikke få patienter, man kunne ikke få personale til alle de mange patienter, og så var bygningerne også nedslidte, og de var faktisk dårlige. Og det skriger til himlen, når man ved, at det her det er det største og bedste anlæg, vi har i Bedre Byggeskik. Det er det mest smukke, vi har i Danmark, af Bedre Byggeskik, og der er intet forfald i det her. Og det var der ikke på det tidspunkt. Det blev passet og plejet, som man skulle. Men det bliver altså i talsat, at man ikke kan få patienter, og bygningerne er dårlige. Og hvad gør man så? Da man bygger det her i 1915, der bygger man det med sigte for øje, at det skal være et smukt sted, fred, ro, noget smukt at kigge på, og noget varieret landskab og alt muligt. Og hvad gør man så? Så flytter man det ned på en pløjemark nede ved Slagelse, et fuldstændig idiotsforladt sted på en pløjemark, og bygger man en betonkasse. Og der sætter man syge folk ind, og hvis de ikke er syge, så bliver det. Og nu kan man ikke i Slagelse få hverken sygeplejersker eller læger. Det er helt gak. Det passer fuldstændig til stedet. Ken Jensen, jeg står her og kigger på et skilt, hvor står Den Gule By bag skoven, og tankerne bag ikke et slot eller et gods, men bygget smukt til dem, hvis sind er mørkt og sygt. Det hænger her i jeres udstillingslokale. Ja. Og hvad er det for en udstilling, I har her? Altså det vi har her, det er, at vi har lavet en appetitvækker, for at man skulle få lyst til at komme over og besøge Psykiatrisk Museum, som ligger her i Anneberg Kulturpark. Den er jo lige flyttet op fra det huset bagved her, og flyttet midt ind i det centrale del af Anneberg Kulturpark. Og det er en fantastisk udstilling. Så det vi fortæller slet ikke noget om driften af hospitalet. Det vi fortæller, det er optakten til, hvordan kom hospitalet til at ligge her. Og så fortæller vi det, den hed, og det har vi så kaldt Den Gule By bag skoven, for det var det, stedet hed lokalt. Altså fordi du skal tænke, da den bliver bygget, er der 2.000 sjæle herude, altså 1.200 personaler og 700 patienter, små 2.000. Den er lige så stor som købstaden Nykøbing. Det er jo fantastisk at tænke sig. Men egen kirke også? Egen kirke, ja, og kapel og alt muligt, kirkegård. Det er helt fantastisk. Så den historie vil vi meget gerne fortælle. Og vi synes jo altså, at det er en fantastisk historie. Og hvis vi lige tager det, du sagde, ikke et slot eller gods, men bygget smukt til dem, hvis sind er mørkt og sygt. Det er jo fordi, det er jo fuldstændig fantastisk tanker, at i 1915, da man bygger det her, der er man altså gået væk fra, at det er ren opbevaring. Tænk, man bygger noget af det ypperste, man kan gøre i Danmark, med det største anlæg af Bedre Byggeskik, det bygger man her. Og det gør man bygger det til mennesker, der er syge i hovedet. Det er fuldstændig revolutionerende. Der er ikke sparet på noget? Der er overhovedet ikke sparet på noget. Der er ikke sparet på noget. Der er heller ikke sparet på noget med personale. Der er ikke sparet noget på kvalitet. Der er ikke sparet på natur. Der er ikke sparet på tanker. Altså, det er gennemført fra ende til anden med de muligheder, man havde på det tidspunkt. Det skal vi huske. Vi har ikke nogen medicamenter, der kan hjælpe syge. Man har kun ro, og som jeg sagde før, arbejde, regelmæssighed og noget smukt at kigge på. Det er fantastisk. Så jeres mission med det sted her, det er at... Ja, så vores mission er, at vi fortæller 3 historier herinde i stedet. Og Den Gule By bag skoven og tankerne bag, det er som optakten til Psykiatrisk Museum, og så fortæller vi, jamen hvad sker der så 100 år bagefter? Og det er så på endevæggen, der fortæller vi, hvad er det her for et sted? Og det er som Anneberg Kulturpark. Efter den nye ejer, Gitte Clausen, køber det, så fortæller vi, hvad er hendes tanke med det? Og hun har jo overtaget direkte tanken, der lå bagved byggeriet i 1915, hvor man sagde, det er bygget af mennesker til glæde for mennesker, og det er stadigvæk stedets grundtanke. Det er også Gitte Clausen. Hun har direkte adopteret det fra dengang man byggede Statshospitalet eller Sindssygehospitalet. Og det hun gør i dag, det er, at hun siger, da hun købte det, der sagde hun, jamen det her sted, det oser jo af historie. Det er det største anlæg, vi har i Bedre Byggeskik. Det er fredet. Det vil jeg gøre alt for, at min virksomhed kan understøtte. Og det vil sige, at det er
for at sige livet, smadret besværligt med de der fredninger, men det er jo også sådan en af med hende, der har de visioner, og heldigvis de midler, og de idéer, der kan bevare sådan noget her for eftertiden. Det er simpelthen en gave til Odsherred, at Gitte Clausen har købt det. Det gjorde hun så i 2018, og vi kom her i 2020, hvor vi retter henvendelse til hende og siger, kunne du se os gøre noget godt for Anneberg Kulturpark, og vi vil meget gerne komme og lave arkæologi i børnehøjde og sådan nogle ting, og så kan vi lave udstillinger og sådan noget, og det vil vi gerne gøre i den gamle brandstation. Det var hun helt med på. Så vi fik først det her rum, vi står i, altså hvor den gamle brandsprøjte stod, og stigevognene stod, og så fik vi siderummet, hvor brandfolkene havde deres udstyr, altså deres brandhæmmende tøj og hjelm og økser og alt, hvad de havde. Og det fik vi i første omgang, og nu har vi fået resten af bygningen, hvor vi i det kommende år laver udstilling og depoter og alt muligt. Så vi er simpelthen så glade for at være her. Så når vi er her, så jeg har fortalt, at vi havde Anneberg Kulturpark og Den Gule By bag skoven, og så er der selvfølgelig vores egen. Vi har så en udstilling med Odsherred Kulturhistorisk Forening. For at legitimere, hvorfor er det os, der står her? Altså, det er fordi, det er det sted, vi formidler fra nu. I den her sommer har vi for eksempel slet ikke været nogen andre steder. Sidste år var vi på Odsherred Kulturhistoriske Museum, og vi var nede i Asnæs Centret, men i år har vi kun været her, fordi vi er ved at istandsætte bygningerne, så vi har ikke så mange frivillige, så vi kan brede os. Men det kan være, at vi når det næste år. Men ellers er vi her, og det vi laver her, det vi har lovet Gitte Clausen, det er at lave aktiviteter for børn og børnefamilier. Og bare for at sådan nævne, at vores 2 ting, vi laver, det er arkæologi i børnehøjde. Det har vi haft stor succes med. I år har det været om onsdagen og regnvejr. Så vi er ikke blevet overrendt. Vi har haft i gennemsnit 50 besøgende per onsdag. Om tirsdagen har vi haft gamle lege, og det har været det har også været møgvejr nogle dage, og det er så indendørs. Og da vi havde flest, havde vi 214. Og på de 7 uger i sommerferien har vi haft i gennemsnit 140 børn og voksne til gamle lege. Det har været fuldstændig forrygende. Sidste år havde vi besøgende i rummet her. Der havde vi 4800 besøgende. Det skal så siges, besøgende, det er både fra nogen, der er her en time måske, og så nogen, der bare runder. Altså, så det er ikke timelange besøg alle, men 4800 gæster, det er vi voldsomt stolte af. Og det viser bare, at der er et meget stort behov for noget formidling af det her helt unikke sted. Og det er det, vi prøver at gøre.